Jeg hedder Emma, jeg går i 3.V, og jeg har spansk på A-niveau. Jeg har valgt spansk i gymnasiet, fordi at man får muligheden for at lære et helt nyt sprog helt fra bunden af, fra første dag man starter. I spanskundervisningen der arbejder vi med mange forskellige ting. Vi laver det helt basale grammatik, som man jo skal lære. Og samtidig med det, så lærer vi om en masse mennesker i de forskellige spansksprogede lande, både Latinamerika og Spanien. Mit yndlingsforløb i spansk har helt klart været, da vi var på en tur til Malaga, hvor vi fik opgaven, at vi skulle ud og interviewe nogle spaniere, og så skulle vi helt selv vælge projektet. Og min gruppe, vi valgte at skrive om maden i Malaga. Så skal man huske, at når man vælger spansk, så fra dag 1, så starter man altså alle sammen på samme niveau. Så der er ikke nogen, der er bedre end andre, og fra den dag kan man så bygge sig klogere sammen. Jeg hedder Amalie, og jeg går i 2. Z, og jeg har tysk på B. Jeg hedder Christine, og jeg går i 2A og har også tysk på B. Jeg valgte tysk, fordi at for det første havde jeg det i 9. klasse, og så også fordi at jeg tænkte på at være skiguide, så det kunne være meget fedt at sådan lære deres sådan naturlige sprog. I tyskundervisningen der har vi den tyske grammatik, samtidig med at vi også lærer om Tysklands kultur. I sådan en ret god blanding, så det ikke bliver alt for kedeligt. Vi synes det fedeste ved tysk, det var, da vi skulle lave raps. Det var ret sjovt sådan, at arbejde på en meget anderledes og kreativ måde. Ja, det var sjovt ligesom at sådan komme ud fra lokalet og så filme og skrive og ja, lave rappen. Hej, jeg hedder Alfred. Jeg går i 2D, som er en verdensklasse, og jeg har fransk på B-niveau. Grunden til, at jeg valgte fransk, var nok min folkeskole. Der havde jeg fransk, også fordi jeg bruger det meget om sommeren, når jeg skal til Frankrig. Så der er det rigtig godt at have fransk med sig, når man skal snakke med dem. Det, jeg har fået ud af franskundervisning, det er nok at blive bedre grammatisk, men også at lære om kulturen i Frankrig. For eksempel lige nu, der lærer vi om aktuelle nyhedsartikler i Frankrig, hvor vi får lov til at læse på fransk, hvad der foregår i Frankrig, så vi ligesom kan følge lidt med, mens vi analyserer en tekst eller en artikel. Det mest spændende, jeg nok har oplevet i franskundervisning, det var nok det her rapforløb, hvor vi fik lov til at danne vores helt egen grupper, hvor vi så skulle lave vores helt egen fransk rap-sang. Og jeg synes, det er vildt fedt at kunne udfolde sig kreativt på et fremmedsprog. Noget folk misforstår ved et fremmedsprogsfag, det er virkelig, at de tror, det er tørt, og de tror, det er meget bogligt. Men i virkeligheden, så kan man udfolde sig kreativt